Lørdag aften den 21. april 2012 var Aarhus Symfoniorkester og Symfonisk Sal værter for den 5. danske strygerkonkurrence. Konkurrencen er åben for unge strygere under 30 år og kan være et vigtigt springbræt for deres videre karriere. Den blev afholdt første gang i 2001, og de tidligere vindere er Philip Skov, Andreas Brandeled, Toke Møldrup og senest Carl Oscar Østerlind. I de indledende runder har deltagerne skulle dyste med soloværker af Johann Sebastian Bach, første sats fra en solokoncert, en sonate med klaver og flere virtuose stykker. Når man nu er nået helt til finalen, er det en belønning i sig selv at få lov at spille en solokoncert med et orkester i ryggen. Første finalist på scenen er cellisten Samira Dayani, og hun vil med Aarhus Symfoniorkester og den norske dirigent Trond Huseby spille første sats af Schumanns cellokoncert. Thank you.
Og sådan sluttede konkurrencen af med Sinfonia Concertante af Prokofjev. Fire finalister på stribe og på vej videre i deres karriere. Store præstationer med momenter af sitrende følsomhed, energi, indlevelse og indimellem med nerverne på højkant. Det er musikere, vi uden tvivl kommer til at se mere til på både danske og udenlandske scener. Da det her er et sammendrag af finalekoncerten, er vi faktisk gået glip af to orkesterstykker, nemlig overturen fra Carl Nielsens Maskerade og som afslutning Johan Svendsens Festpolonaise. Og de to værker kan man altså hoppe hen til ved at klikke på de pågældende links.